Hej så alle sammen, og velkommen til anden og sidste episode af min julekalender. Jeg glemte at optage anden og tredje december, eller ikke december, men advent. Så for at gøre det hele godt igen, så tænker jeg, at vi laver en episode på en time. Så, og vi skal spille Build Battle i dag på Hypixel serveren. Så lad os da bare komme lige i gang med det. Spændende at se, hvad vi skal bygge. Altid godt lige at skrive GLHF i chatten. Ja. Nå ja, forresten. Glædelig jul, altså. Iglo, Rhino, Firework, Leaf, Droid. Jeg kan godt bygge en iglo. Ej, nej, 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 det blev en firework. Nå. Så gør vi... tager noget rød, og vi tager noget... nej, det var så hvid. Vi tager noget hvid, og vi tager noget rød, og så tager vi noget sort. Ja. Så bygger vi lige lidt op i luften her. Undskyld, jeg er lidt stille, men det er fordi, jeg koncentrerer mig lidt. Vi se. 1, 2, 3 blokke, tyk. Så. Der. Sådan der, og så fylder vi lige ud med... udenom her. Jeg har meget stille, når jeg spiller Build Battle. Det er sgu ikke... det er sgu ikke, fordi jeg ikke gider at snakke mere, men det er simpelthen fordi, at jeg koncentrerer mig sådan. Det er da den fejl et eller andet sted. Ved du hvad, fuck det. Vi bygger sgu ikke der, vi bygger noget helt andet. Vi bygger sgu bare en rød raket. En rød 2x2 raket. Og så kan vi lige lægge en sort top på der og gør den lidt højere der. Det er lige noget pis. Sådan der måske. Jo, det kunne vel godt ligne sådan en... jeg ved, en af de der store raketter med det der store springhoved på bunden. Eller på top. Au, det kunne det godt. Så gør vi den lige lidt kortere, så vi lige kan få en lunte på. Og lunten. Den skal være hvid. Jeg havde allerede hvid i min inventory. Så kan vi sætte nogle partikler. Det er ikke den der. Har de ikke en fire particle? Ellers må eksplosion måske gøre...
Jeg kan sgu ikke huske, hvad de hed. Kan I fortælle mig det derude? Hvad hedder sådan en raket-rampe? Nok det værste, jeg nogensinde har bygget. Jeg kan ikke se, hvad det der er. Se den der. Nej. Så han gik lidt efter det samme, som jeg gjorde, så derfor vil jeg godt give en OK for den. Ja, det er så min. Legendarisk. Ja, puh, det er epic. Var der en, der gav mig det? Super poop. Wow. Den lavede en pik. Og den er faktisk god, den der. Står med et romerlys i hånden. Og den til en dæk. Se, hvad er det der? Floating firewood. Du skal bare ikke prøve at fortælle pixel art, det er noget lort. Den kan jeg faktisk godt give. Den kan jeg godt give OK, fordi jeg kan godt se, det er en fontæne. Det er så himlen, okay, det er rimelig... Se, den der, den synes jeg faktisk er god. Fordi han fik rent faktisk gjort det, som jeg gerne ville have gjort. Den der, den er faktisk også god. Der er mange, der går efter lidt det samme design, som jeg har tænkt. Se, det havde været noget pixelart, hvis han havde været færdig. Stod der, jeg fik en tredje plads. Hold da kæft, mand. For det er lort. Guess the build, det har jeg faktisk ikke prøvet at spille for. Det prøver jeg lige. Det virker sjovt. Det lyder sjovt. Theme is being selected. Come on. Card. Theme is 6 letters long. Kanon. Det var fandme en kanon. Hold da kæft. Kakao. Så hun prøvede at gå efter hende der. Er det mig, der skal bygge? Eller hvad med, at der skal bygge? Nå, det er ham der, MLB.
tjente. Mark. Hvad fanden er det der? Sig til mand. Super. Superhero, wow. Hvad er det der? Hemorrhoids. Oh, candy. Sådan. Okay. Phone. Hvad er det der? Table? Eller er det i med den? Hvad fanden er det der? Det der, det kan jeg ikke se. Wow. Hvad må jeg ikke bygge start? Jeg kan da lige spørge om, har I nogle traditioner?
derude, som for eksempel, at I altid smutter mandler til risalamanden, eller at jeres lille søster altid pynter træet, eller sådan nogle små ting. Fordi at, okay. Ikke sige det. Jeg ved ikke, hvad det er. Storage. Wow. Jeg var fandme kedelig det ord her. Nej, der var en, der stadig står lidt forkert. Femis pint. Kom så. Kom så, luk luk. Luk luk. Luk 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 luk. Luk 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 luk. Hvad er det? Hvad er det? Kom så. Kom så, hvad er det? Byg noget! Hvad fanden er det der? Nether. Kan man teleportere ned? Der er kanonen. Noget herovre? Ja, det var det der. Det var Rhino. Det var Candy. Noget herovre? Det er spårene derovre. Car. Santa. Theme was scooter. Nå, nå. Wool. Rich. Tennis. Hvorfor er den svær? Det er da ikke svært. Det skal jeg fandme vise jer, det ikke er. Hvor er den der, hvor er vi? Og så skal jeg bruge en sort.
ingenting sagde, men jeg byggede. Men oh, anden plads. Nemt. Skulle vi lige... Ej, det gider jeg fandme ikke mere af det der. Så nu vælger vi noget andet. Nu tænker jeg, at vi spiller noget... Santa Says. Fordi det har jeg lyst til. Nej, jeg nåede ikke ødelægge det. Oh. Killer chicken. Done. Den kan jeg godt vinde. Nej, kun tredje plads. Root of the Shining. Look at the player, shit. Done. Come on, den kan jeg godt. Ja, tak. Enchanted Diamond Axe. Åh, oh, for fanden, man skal også... Nej! Nej! Don't get killed by the sun. Skub for fanden. Skub. Don't get killed by the TNT. Okay. Cure the zombie villager. Good. Yep. Drink the eggnog. Jeg kan ikke se for chatten. Jump into the air on the spot. Over din dumme killing. Ej, jeg kom på en del tredje plads. Ved du hvad, vi kan også lige prøve noget andet en gang. Vi spiller sgu noget Skywars, det har jeg lyst til. Okay, start lag, yes. Det er da forståeligt nok. Ja, yes. Okay. Teams insane, teams normal, solo insane, solo normal. Map selector. Palette. Siege lyder sjovt. Kit selector. Og jeg har et kit faktisk. Nice. Let's play. Ej, så er jeg den eneste inde. Ej, nej. Tony altså. Gid, hvornår jeg får gæster egentlig i dag.
Jeg tror bare, jeg lever den her. Ja, lad mig nu leave den. Right click, jamen det... Oh, 12 ud af 12, bum. Nej, så lever den mig nu. G fucking G, man. Jeg er lige glad med, hvilken map det er så. Let's fucking go. Stensvær, græs, lave. Jeg skal fandme ikke derover allerede nu. Giv mig noget at arbejde med. Så jeg har tre stykker sten først. Lige op og kigge, om der er nogen, der bygger hen til mig. Det er der ikke. Og så har jeg ikke nogen crafting table nu. Hvad er den der? Jernsvær! Vi skal bare tage dem sammen. Så skal jeg workbench eller crafting table. Og sten. Så der pinde, og så sten, og så yes. Og så hakker vi noget jern. Bum bum. Og så gør vi ind med kul og ind med den der. Går vi lige op, og så sætter vi noget vand en gang. Lad mig nu komme ind i den ovn for helvede. Er det en, der er på vej? Nej, der er en på vej. Au, for helvede, din dumme bøs. Nej, nu dør jeg. G fucking G, man. Ja. Shoot. Jeg har ikke engang skrive leave. Åh. Ah, ved I hvad? Jeg tror sgu bare, vi laver den en halv time i stedet for en hel time. Så jeg vil til at slut. Så ja, tak fordi I gad at se med, og have en glædelig jul. Hej hej.